for launch. OTC, Velkommen til Rumsnak, en podcast om rumnationen Danmark og de danske rumaktiviteter inden for både forskning og forretning. Mit navn er Tina Ibsen. Jeg hedder Anders Høgh Nissen. Spænd selen og start nedtællingen. Vi er klar til affyring. Velkommen til Rumsnak, hvor vi denne gang er taget en tur helt ud i virkeligheden. Ja, vi har forladt studiets trygge rumhavn og er taget på eventyr, og selvom det ikke nu i hvert fald er blevet til opfyldelsen af vores store drøm om en rigtig tur ud i rummet, så er det dog ikke mindre spændende af den grund. Nej, det var afgjort en fin oplevelse at være på besøg hos Gump Space i Aalborg, et firma der laver såkaldte nanosatellitter til både forskning og forretning, og det kan man altså høre meget mere om denne gang. Ja, og vi skal også have plads til et par aktuelle nyheder og selvfølgelig lidt baggrund om små satellitter og om Gump Space. og et lytterspørgsmål selvfølgelig også til sidst, og det er alt sammen lige her i Rumsnak. Jeg hedder Anders Høgh Nissen. og jeg hedder Tina Ibsen. Velkommen til. Three, two. Men inden vi kaster os over satellitterne, så tager vi lige et par korte nyheder fra Rumland. Det gør vi, og jeg får lov til at lægge ud, siger vi. Og Tina... Jeg tænker, du starter, og så kommer der lidt imellem, og så slutter du også, ikke? <laughs> Lad os se, hvordan det går. Tina, nu ved jeg jo godt, at det normalt at her i rum snakker dig, der er den store James Webb Space Telescope fangirl, mm -hmm. men jeg tillader mig alligevel at byde ind med en kort opdatering fra rumteleskopernes verden, hvis du kan leve med det. Du må godt være med i klubben Anders. <laughs> der er plads til flere fans. <laughs> tak for det. Det er jo meningen, at James Webb skal opsendes med en Ariane-raket her den 18. december. Vi krydser fingre for, at det går godt så om lige en måneds tid eller deromkring. Men selve teleskopet har jo for længst begyndt sin rejse fra øh, laboratoriet og ned til opsendelsespladsen. Den 12. oktober ankom det til havnen i Paria Carbo, tror jeg det hedder, i øh, fransk Guiana. Og her forleden blev det så transporteret videre fra havnen hen til Europas spaceport, der hvor den skal sendes op med raketten, og blev pakket ud af sin transportkasse i cleanroomet der, for at blive helt klar til, at man så kan pakke det, ind, det her teleskop ind i raketten inden afføring. Det sagde afføring. <laughs> Inden affyring. Og Isa har lavet en fin lille video af tur. <laughs> En launch. Det er den klassiske yeah. raketfortælling. Yeah. Øh, Okay, det lader vi bare stå så. Så fik I et lille blik bag kulissen. Nå, <laughs> ja, men det der er sket er, at ESA har lavet en fin lille video af turen fra havnen til Spaceporten og af udpakningen. Og jeg synes virkelig bare stadigvæk, at det er helt vildt at tænke på, at det her instrument, som har kostet i omegnen af 10 milliarder dollars. De skal køres på en lastbil og pakkes ud og hejses op og placeres på en sådan en plint i lodder tilstand, og så skal det hele pakkes ind i Ariane-raketten. Og jeg får bare virkelig dårlige nerver af at se den der transport rundt og alle de der mennesker, der render omkring i, i dragter og hiver i kabler for at fjerne containeren, og uden at den rammer ind i øh, teleskopet og sådan noget. Altså, der må blive uddelt noget Sanax og noget Altså, der, er, der er lidt mindre på spil ikke? i vores hverdag normalt, ikke, end, end der er her. Ja, det er. Nå, og, så, og så fortæller de jo, at også, selvom James Webb Space Telescope kun vejer 6 tons, så vejer alt udstyret og beskyttelsen og alle instrumenterne, der skulle bruges under transporten osv., det vejer op omkring 70 tons. Så det har nok okay. været godt beskyttet, trods alt. <laughs> det man sige. Men jeg vil også lige tilføje, at øh, man i vanlig stil allerede er i gang med at kigge over, hvad der så skal afløse James Webb. Space Telescope. Det er ikke engang kommet op endnu, og man er allerede gået i gang med at planlægge. Man har hvad? også haft god tid i det, det er så forsinket, <laughs> det kan man ikke? Man det <laughs> ikke. Men der var her i den forgangne uge, der var en række især amerikanske fysikere og andre videnskabsfolk, som afleverede en stor rapport med anbefalinger til næste skridt. Det er en rapport på hele 600 sider, hvis man skulle have lyst til at kaste ud i den. Den hedder Pathways to Discovery in Astronomy and Astrophysics for the 2020s og handler altså om de næste 10 års potentielle forskningsplaner, og ikke mindst, hvad det så kræver af udstyr. Og her mener de altså, at det er en god idé med et nyt rumteleskop med et budget i øvrigt på cirka 11 milliarder dollars. Det kommer sikkert til at koste 25. Det er et teleskop, som internt i NASA kaldes for LUVOIR. Det står for Large Ultraviolet Optical Infrared Surveyor. Lad os se, hvad det så kommer til at hedde senere. Altså... James Webb Space Telescope hed jo også noget andet, inden det så blev opkaldt efter en person, der ligesom vi snakkede om sidst, så har vi sig så at være sådan lidt problematisk. Mm. Så måske skulle de bare holde sig til uh, Louvre, også når det bliver bygget, hvis det bliver bygget. Det lyder også sådan lidt godt, Louvre. Det, det ligger lyder... godt i munden. Ja, det, det er, det er ja. et fint navn. Ikke? Øhm, ideen er, at det udover selvfølgelig at skulle udstyres generelt med bedre instrumenter i det hele taget, så skal det udstyres med noget så lavpraktisk, altså det synes jeg egentlig er meget sjovt, som sådan nogle små lysskjolde foran, så man kan dække for lyset fra fjerne stjerner, og på den måde blive bedre til at se for eksempel eksoplaneter i bedre opløsninger. Det synes jeg egentlig er, er meget sjovt. Ja, det er så man faktisk kan se eksoplaneterne, fordi stjerner i sig selv lyser så voldsomt, så hvis man kigger på et system, så vil man jo kun modtage lyset fra stjernerne, Hvorved, hvis man dækker fra det. Så ja, det er jo, man laver sådan en form for solformørkelse. Ja, det kan man stjænder. sige. Ikke? Ja, ja, lige præcis. Ikke? Så det, er, det synes jeg er ret sjovt og spændende at se, hvad der kommer til at ske med, med Louvre i de kommende 10 års tid. Hvad har du med, Tina, nu hvor jeg har snuppet James Webb? Jamen, øh, så må jeg jo tage min anden store passion, nemlig solen og rumvær. Mm. Fordi øh, her i... Ja, i talende stund sidste uge, så den 3. og 4. november, første uge af november, der, der oplevede vi virkelig, at vi er på vej mod et nyt solmaksimum igen. Fordi der havde vi to øh, CME, altså soludbrud, der skete kort tid efter hinanden, og vi fik det, som man kalder for et kanibal CME, eller cannibal CME. Og CME står for Corona, Corona Mass Ejection. Mass mm -hmm. Ja, præcis. Og det er jo de her kæmpe store soludbrud, der bliver udskudt fra solen med op til et par tusind kilometer i sekundet i hastighed, og vi snakker 100 millioner ton som materiale, som bliver kastet ud. Og det man havde her, det er, at man havde to af de her udbrud, der skete forholdsvis kort tid efter hinanden. Og det vil sige, at det første udbrud var et langsomt, og det næste var et hurtigt, og så nummer to udbrud sådan catchede op til det første. Okay. Og så får man ligesom en en forstærkelse af det her udbrud, der så rejser. Og det ramte jorden, og det er faktisk første gang i sådan den nyere solcyklus, at vi har haft en meget kraftig et kraftigt udbrud, der ramte jorden og skabte det, der hedder en geomagnetisk storm. Og der havde vi altså en geomagnetisk storm på en men KP, som det hedder, på op omkring 7-8 stykker. Det betyder altså, at vi har haft en, en meget voldsom øh, geomagnetisk storm, og der har været meget voldsom øh, nordlys mange steder. Og jeg fik blandt andet sendt billeder fra Norge og Nordjylland af folk, der havde set, øh, set nordlys. Så selv her i Danmark var det faktisk også enormt flot med både det grønne, men også det røde nordlys, som jeg aldrig har set selv. Ja. Så, øhm, så det viser altså, at der virkelig er gang i solen igen. Fordi solen har jo de her 11-årige cykler. Og sidste gang, øh, vi havde et maksimum, jamen det var der i 2012-13 stykker, så vi, vi venter på sådan 2024-2025, hvor vi går hen mod det næste maksimum. Og der er vi altså på vej op nu, så vi ser mere aktivitet for solen, og det gør altså at de næste år, der kommer vi til at have mere nordlys. Så hvor solen har været virkelig kedelig de sidste par år, så begynder der altså at ske noget igen. Og det gør, at, øh, at der er rigtig mange, der begynder at kigge tilbage mod solen også. Fordi det betyder jo også, at Jamen astronauterne på den internationale rumstation, de skal være lidt mere opmærksomme, fordi når der er de her voldsomme soludbrud, så kommer der altså også øh, ladet partikler. Så det kan være, at de skal, skal være lidt mere forsigtige, fordi de jo så er oppe i rummet og befinder sig uden for jordens magnetfelt, eller i hvert fald dele af magnetfeltet. Ja. De skal finde så. deres bly under tøj frem. Præcis, ja. præcis. Og du skal have en øh, helikopter, som med øh, få minutters varsel kan være parat til at flyve dig op så langt nordpå, de overhovedet kan komme ja, på kortest mulig tid, så du kan se <laughs> nordlyset. jeg bor tæt på Svanemøllekaserne, og der hører jeg tit <laughs> den der åndssvage helikopter sent om aftenen, så jeg, jeg synes, de skylder en omgang ja, eller to. det synes jeg helt sikkert. Så, øh, ja. så det, men altså, så jeg vil også sige, at hvis man skal planlægge sig en, en tur op og se nordlys, jamen, så begynder det altså snart at kunne, kunne betale sig at gøre. Mm -hmm. Og så selvfølgelig, så øh, næste afsnit, Anders, mm -hmm. når vi skal optage, så er det jo optagelsen af vores live-arrangement, som øh, vi holder den 25. november i Empire Bio her i København. Øh, og der takler vi endnu flere af de store spørgsmål. Nu har vi jo allerede i den her sæson haft øh, meningen med livet, ikke? Sådan, intet mindre. Mm -hmm. men, øh, men her skal vi altså snakke om, er vi alene? Så er der andre derude i universet, eller er vi helt alene her? Og vi har jo tre super fede gæster, som, øh, som vi har med. Michael Rotstein, vi har min Grosing, og så har vi endelig Lars Bukhave som øh, som gæster. Det. Så hele tre gæster ja, til vores live. Det bliver super sjovt. Der er stadigvæk billetter tilbage, men ikke så forfærdeligt mange. Så hvis man vil være publikum og se og høre, hvordan øh, rumsnak bliver optaget, så linker vi til øh, billetsalget i vores show notes. Og man kan selvfølgelig også finde mere information på vores hjemmeside og sociale medier. Og hvis man ikke har fået nok af live arrangementer, Tina, om, øh, om rummet, så kan vi måske også lige som en bonus, fordi der skal jo altid være en bonus, mm -hmm. nævne, at der den 17. august næste år i Royal Arena i København bliver afholdt en stor koncertoplevelse, som det hedder, og den hedder Space Station Earth. Og det er et samarbejde mellem Isa og sådan en komponist, der hedder Ilan Eskiri, og er sådan en kombination af noget musik, han har lavet. Og så øh, billeder fra øh, den internationale rumstation, videoer og billeder fra den internationale rumstation, som sådan kigger ned på, på jorden, der er jo er Space Station Earth, øh, som man kalder den. Ikke? Mm. Altså vores alle sammen fælles rumskib. Mm. Og inden koncerten, der kommer Andreas Mogensen, eller Andreas, som vi bare kalder ham her i programmet. Han er jo en af de øh, husven, ja. Han kommer og fortæller om nogle af sine oplevelser som astronaut, og hvordan det er at opleve vores fælles rumskib oppe og udefra. Og nu er vi selvfølgelig en lille smule børn fornærmet ikke, over ikke er blive spurgt om Rumsnak skulle optræde til, til den her koncert i Royal Arena. Bestemt. Men altså, okay, vi er ikke astronauter endnu i hvert fald. Mm. Og, og selvom jeg øh, godt kan spille sådan en guitar og klaver til husbehov, så er jeg ikke sikker på, at, at vi heller kan bidrage musikalt. Så måske er det okay måske det er okay, men vi vil stadig forbeholde os retten til at være lidt børnefornærmet. Bare en lille ja. smule. Men altså, hvis man er nysgerrig på endnu en rumrelateret live-oplevelse, udover over Rumsnak Live, så linker vi til mere information også om Space Station Earth-koncerten i vores show notes. 5, 4, 3, 2, 1... 0 and lift off. Og lad os så komme i gang med dagens tema. Det er vores besøg hos satellitfirmaet Gump Space i Aalborg og gomspace er en virksomhed der betragter sig selv som det de kalder for new space. Hvad betyder det tina? Jamen inden for rumbranchen der taler vi ofte om ja old space og så det her new space øh, og netop den her store forskel der er mellem de her to old space er det vi ofte forbinder med den her tidlige og måske det mere konventionelle rumfart. Altså det er jo det her hvor at, at det er meget forskningsbaseret det er meget udforskningsbaseret der foregår Altså al rumfart foregår for de her store nationale rumfartsorganisationer. Det er ofte de her meget, meget dyre øh, ja, rummissioner, der har til formål at udforske rummet. Det er NASA og det er ESA og så og selvfølgelig ja, Jaxa, også øh, og hvad, ja. hvad hvad CSA og så videre hvad de hedder. Ja. Det er rumfart for de få. Men her de seneste år, jamen, der er der jo dukket en ny måde at lave rumfart op på, og det er det, vi kalder for new space. Det er her, hvor vi har et væld af private og kommersielle aktører, som arbejder med rumfart, og hvor formålet måske i sig selv er udforskning, kan det være, men det har ofte også eller det lugter lidt af noget kommersielt eller noget andet, man kan bruge det til. Og her har vi jo selvfølgelig et eksempel for uddannet vores SpaceX, som du jo ofte bringer på banen, Anders, også, mm -hmm. er jo en af de her meget synlige aktører inden for det her new space segment. Men altså, det er jo kommet, fordi at, at der er blevet åbnet op for for det første af kommersielle partnere fra de store rumfartsorganisationer. Det er helt klart det, der har drevet det frem. Men ud over det, jamen, så er det også muligt nu at lave billigere øh, salitter, billigere rumfart simpelthen. Øh, og vi bruger i højere og højere grad data fra rummet. Og det har altså simpelthen åbnet op for både, at man kan bygge billigere, men man også kan lave en forretning ud af det. Og det er hele den her idé med New space der er det åbnet op. Og det, det lugter lidt mere af penge og noget kommersielt, end det har gjort før. Og det er jo også noget, som har givet os muligheder her i Danmark. Og en af de muligheder, eller en af de her new space aktører, det er Gomspace i Aalborg, som laver det, man kalder for nanosatellitter, og også noget af det udstyr, der skal bruges til at kommunikere med satellitterne og nogle af instrumenterne i dem. Nanosatellitter er jo sådan en almindelig betegnelse for små satellitter, også det, man typisk kalder for cubesats, fordi de er bygget som små terninger på 10x10x10 cm. Og, øh, og nanosatellitter øh, er sådan en fælles betegnelse, man bruger for satellitter, som i virkeligheden er bygget op af de her terninger. Og det kan så være tre, man sætter sammen, eller seks, eller helt op til tolv, man sætter sammen. Men de er stadigvæk meget små, hvis man sammenligner sådan med old space mm. satellitter, kommunikationssatellitter og store øh, satellitmissioner, som jo kan være køleskab eller container store ting, man sender ja, vi ud. Vi i, snakkede i lige i om James Webb, som var 6 tons. Altså ja. det, det er en ordentlig <tryk> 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 Det er lidt noget andet. De her ja. de vejer, så altså, når man faktisk skal tage dem op, og, og, og flytte dem, ikke? Altså i, i hånden. Gomspace som, som firma, vi taler med direktør Niels Bus lige om lidt, som også fortæller en lille smule mere om, hvad de laver og deres historie, men som firma blev de grundlagt tilbage i 2007, og på sitet kan man også læse, at de oprindelige stifter mødte hinanden på Aalborg Universitet helt tilbage i 2001, og der blev de kendt som de sure gamle mænd, grumpy old men, og det er faktisk derfor firmaet hedder GOM Space, G-O-M Space, Grumpy Old Men Space. Og det vidste jeg faktisk ikke, før vi gav os til at researche lidt inden vores besøg, jeg synes, det er virkelig, virkelig sjovt. Så rundt omkring i i hovedkvarteret deroppe i Aalborg, der kan man også se de her gamle mobbetshow-dukker, dukker, stadler og Waldorf hedder de to sure gamle mænd fra mobbetshow, hvis man kan huske det. Og det er selvfølgelig derfor, de har navnet, og det er selvfølgelig også derfor, man finder dem alle vejen rundt omkring deroppe. Og det synes jeg skulle være meget hyggeligt. Så noget, sådan noget nørderi kan jeg altså godt lide. Det er ja. fordi, de er nogle ingeniørnørder, og jeg holder rigtig meget af det. Mm. Gomspace, de laver som sagt, de har nanosatellitter, men de laver også satellitter, der kan bruges til mange forskellige ting. Og, og nogle af de forretningsområder, de, de beskæftiger sig med, det er blandt andet det, de kalder for asset tracking, altså at man kan tracke for eksempel skibe eller fly øh, oppe fra rummet med, med satellitter og radiosignaler. Øh, de beskæftiger sig også med det, man kalder Internet of Things eller fleet management, altså at de kan holde øje med, hvor forskellige container for eksempel befinder sig henne øh, under transport. Så laver de forskellige kommunikation og også nogle videnskabelige instrumenter og, og, så videre, blandt andet nogle målinger op i ionosfæren. Altså, så de laver de her nanosatellitter, og så har de selv nogle instrumenter, men de laver også partnerskaber og sælger deres satellitter til folk, som så anbringer deres egne instrumenter på, enten til kommersielle anvendelser eller til forskning. Ikke? Så de har virkelig gang i mange ting deroppe og laver rigtig meget spændende. Mm -hmm, det må man sige. Men lad os høre, og selvfølgelig også, hvad de selv siger, og vi stiller om til vores første besøg hos Gomspace. Det er direktør Nils Bus, der først her fortæller mere om virksomheden og dens historie. Mit navn er Nils Bus. Jeg er CEO for Gomspace og har været med i virksomheden fra starten af som formand og blevet direktør fra 14, altså de sidste syv års tid. Og vil du ikke også præsentere GomSpace, altså sådan den korte indflyvning, kunne man måske sige med, med en passende metafor? Altså, hvad er GomSpace for en virksomhed? GomSpace er en virksomhed, der laver øh, nanosatellitter. Vi producerer dem, øh, udvikler dem og kan også øh, drive dem i rummet. Øh, virksomheden startede i nullerne, øh, da de tre grundlægger startede med at lave øh, det, man kalder Studentersatellitter øh, på universitetet herovre. Vi øh, har solgt Satellit komponenter og det startede faktisk næsten fra den første dag, til universiteter i hele verden. Øh, 60-70 universiteter har købt vores, øh, vores udstyr, og det har været stærkt, fordi der er rigtig mange unge mennesker ude, eller rigtig mange mennesker ude i verden, der, der, der kender sådan en lille virksomhed som den her. Vi øh, blev børsnoteret i Sverige i 2016, øh, og har på den måde kunne skaffe øh, øh, rigtig mange af de penge, vi har behov for for at drive sådan en virksomhed rumfart er meget dyrt. Og, og hvis man kigger på på den del af, af rumfartsverdenen, som, som man kan kalde den nye, eller den kommersielle del af det, så er der ingen af dem, der kører med positiv cashflow. De henter penge på, til investeringer hele tiden, fordi forventningerne til fremtiden stadigvæk udvikler sig. Og lige, måske lige for at afslutte den del af Gummispæsis relation til det. Vi er en del af det miljø, og vi har været vi har været blandt de betydende i vores del af den uh, i, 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 i rigtig mange år, uh, og, og, og vi kæmper en hård kamp for at blive ved med at udvikle os på den måde internationalt også. Og Hvis man så spoler tilbage, uh, nu siger de, at I startede med, med komponenter herinde. Uh, hvordan har den udvikling været, altså, så, så fra komponenter til I, i dag laver fulde satellitter? Uh, virksomheden den startede med det. Æ, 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 helt fra begyndelsen. De første satellitter, vi lavede selv, var, var, var æ, satellitter, der blev fundet af Højteknologi, Højteknologifonden. Der lavede vi vores GOMX-1-satellit, som, som kom op i 2013. Æ, den æ, skulle bruges til at tracke fly æ, over åben hav, kan man sige. Og det er også der, vi som rigtig forstod, at kombinationen af radiokommunikation, som vi kan heroppe, og de satellitter, det, det, kom, det kunne komme til at hænge sammen. Så laver vi GOMX-2, som eksploderede i 2015 med den, den raket, der blev sendt op i USA. Vi fandt satellitten på stranden bagefter, <laughs> som var meget, den står derude. Jeg kan vise jer den. Vi har, så der har vi både engineering-modellen og flightmodellen efter launch. Det er øh, sjældent, man får lov til det. Det er sjældent, ja. ja. Så har vi GOMX3, den sammen med Andreas Mogensen, øh, og så har, det, så har vi vokset mere og mere ind i øh, at lave øh, hele satellitprojekter for kunder. Vi er stadigvæk i den fase, det hedder IUD-fasen, altså ind i demonstration øh, til test af satellitter, men arbejder og støt og roligt frem til, at der er nogle af dem, der bliver til konstellationer, og gerne skulle være med til at trække virksomheden endnu længere op i størrelse. Hvad er det for nogle typiske områder, I leverer satellitter til? Det er mest til radiokommunikation og test inden for radiokommunikation. Det er at kunne indhente data på enheder på jorden, som ikke hvad skal man sige, direkte arbejder sammen. For eksempel triangulering af radiokommunikation. Og det mest kommersielle firma, vi gør det til. Det kunne være til fiskeri, det kan godt ske, at man kan slå sin AIS fra, men hvis man glemmer, at man ikke skal snakke i VHF'en på samtidig, så kan man finde ud af, hvor de er henne. Der er firmaer i dag, der begynder at slå sig op på at indhente den slags data og sælge det videre. Det har vi udstyr til at gøre. Vi kan, vi kan levere den slags ting. Så er, der, så er der meget ESA. Der har været meget ESA udstyr. GOMX3 salgleden var den første nanosatellit, ESA købte og det var også den første interaktion, vi havde med ESAP på, på det tidspunkt. Ellers har vi ikke været, vi har ikke været ESAP fundet fra starten af i den, i den måde. det var mest meget, meget kommersielt selv, og ting vi solgte selv, og så Højteknologifonden, som, som hjalp os på det tidspunkt. Men ESA er, er blevet stor, fordi de, de, har, de har set, at den her del af, af branchen, den skal de også have ind, ind hos sig. Så, så der foregår en masse på det. Og så til sidst, så har vi fået en, en meget, meget stor ordre ved, ved Indra i, i Spanien. Indra øh, er en af de tre største spillere i verden inden for air traffic management, altså styring af lufttrafik. Spanien har nogle specielle forhold øh, med Tenerife og hele vejen ned til Sydamerika, øh, som gør, at deres luftfartsmyndigheder, Enaira, her de, ligesom Navia i Danmark, de øh, har haft et tæt samarbejde med Indre igennem årene på at udvikle teknologi. De er nu gået sammen igen om at og, og, og lave et firma, som skal øh, lave øh, en satellitservice, der tracker fly, ikke kun over landområder, men over alt på, jord, på jordkloden, med, hvor de tracker med ADSB, men også har VHF ombord. Så, så det vil sige, ligesom man inden for flytrafik, så kan man kalde nogen op og, og, og give dem instruktioner, men nu er det ikke kun inden for de der fire, det har man hele vejen ud. Øh, og det gør, at flitrafikken vil kunne optimeres betragteligt i fremtiden. Og det projekt, der laver vi, der laver vi tre satellitter, som skal op over de, de næste år. Det er i første omgang testsatellitter, og så skulle det gerne blive til en konstellation bagefter. Den er vi ikke vundet endnu, men det er også at lave teknologien. Og det bliver stadig mellem 200 og 400 satellitter, der skal laves til, til, til den slags ting. Så det er et major ryg fremad for virksomheden. Ja, nu sagde du, at I havde startet jeres samarbejde med, med ESA, og nu kommer jeg jo som astrofysiker og har tit ja. blikket sådan, uh, vendt udad. Ja. Uh, I er jo også begyndt at arbejde lidt mere med nogle af de her, man kan kalde dem deep space missioner, hvor det ikke er, uh, at vi kigger tilbage på Jorden, men man kigger på andre ting, eller rejser endda ud i solsystemet. Ja. Vil du ikke fortælle lidt om det? Jo, og det er lidt specielt. Vi kunne se, at det udgangspunkt i nanosatellitter, det nok kunne bruges i den sammenhæng, vi tog den beslutning, at når det er nanosatellitter, så er det sådan set lige meget, hvor de, er, hvor de befinder sig hen. Så, så vil vi tage den udfordring. Og, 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 selvfølgelig er det at gå længere ud, der er strål, specielt strålingsdelen er, en langt større udfordring. Men det mente vi også, at, at, det var ikke sådan, at ESA ikke vidste, at, at hvad, hvad sådan nogle satellitter de kunne, når de kom længere ud. Og vi mente, at vi kunne lære noget ved det. Vi mente, at vi kunne lave børser og litter til, også til, til, til de forhold tættere ved jorden ved, ved at gå ind i det. Så, så den udfordring, den er vi taget, taget på os, og på den måde få udviklet øh, teknologier til et helt andet niveau, end vi ellers for, ville have få gjort. Okay, it's a nice ride up to now. Ja, og som direktør Niels Bus her fortalte, så er Gomspace altså også begyndt at kigge ud af i rummet, og ikke bare på det nære omløb om, om jorden. Det kan jeg jo godt lide. Mm -hmm. <laughs> Firmaet er nemlig så småt i gang med at give op til et par missioner, der skal langt ud i solsystemet, det vi også kalder for Deep Space. Der er blandt andet planer om at sende en Gomspace satellit som passager med på ESA-missionen Hera, der efter planen skal sendes op i 2024. Den her mission skal besøge et asteroidepar, der består af en 780 meter bred støde, der hedder Didymos og den lidt mindre følgesvend der hedder Dimorphos tror jeg man siger. Mm -hmm. øh, den er altså blot 160 meter i diameter. Så altså efter opsendelsen i 2024 der vil der gå cirka 2 år øh, før at, øh, at det her ja Hera og alle dens følgesvende vinder ud til det her asteroidepar. Og sammen med selve kan man sige hovedrumsonden, som er sådan en ESA-rumsonde, som vi kender dem, så vil der også være to små CubeSats som bor, hvor altså Gomspace står for at bygge den ene af de her to små CubeSats. Øhm, og der skal laves målinger af de her asteroider fra tre forskellige vinkler med de her øhm, forskellige rumsonder. Det er jo noget af det, der er super smart, øhm, fordi hvis man kan sende de her rumsonder ud i konstellationer, så kan man lige pludselig få en rumlig øh, Øhm, opløsning mm. på sin data, og det er jo selvfølgelig her, og så de her to øh, små cubesats, hvor spiser altså er den ene af den. Så hvis der er kamera med, så kan man få den her rumlighed, og det er tit sådan en ting, som man står og mangler lidt som astrofysiker, fordi ja. at vi kan jo se tingene ofte i to dimensioner, men vi mangler altså at få øh, netop den her tredje dimension på. Og ved at lave de her konstellationer, jamen så har vi øh, de muligheder. Så jeg tror altså bare at vi lige har set starten. På, på hele den her idé med at have en anden form for hovedrumsonde, og så noget mindre, så man kan få den her rumlige data. Det er jo hele ideen i virkeligheden med de her nanosatellitter. Det er, at i stedet for at bygge en stor, så bygger man 50 eller 100 eller ligesom SpaceX's Starlink gør by, altså tusindvis af små mm. satellitter, man sender op. Øh, fordi det er meget nemmere at udskifte noget, hvis der er noget, der går i stykker. Altså kan man bare lade det falde ned og brænde. sender man 20 flere op, altså, ja. fordi de fylder ikke noget. Ikke? Så hvis man bare sørger for, at det ikke ligger og fylder. Det er jo noget af det, man det er har så lidt med. Det, ikke? Ja. ja. Vi, vi linker jo også til her missionssiden fra vores show notes, og man bør virkelig unde sig selv at gå ind og se en video, der præsenterer missionen der. Både fordi det er queen guitarist og astrofysiker Brian May, der forklarer missionen, og så fordi det er bare en fed video, som viser, hvad det er, den her mission går ud på, at illustrerer det her med, der er herre, så er de små cubesats, gomspace-delen af det hedder Juventus i øvrigt, hvis man skal søge efter det. Men det er altså ret interessant, fordi det også er en del af et endnu større fordi NASA er også med i den, den her mission. De har en mission, der hedder DART, og den handler, som navnet antyder, om at simpelthen bare flyve en satellit derop, og så smække ind i, i asteroiden for at se, om man potentielt kan skubbe til en asteroide, hvis der en dag skulle være en på vej mod Jorden, som kunne blive sådan en. Altså en City eller måske en der er planetkiller, ja. øh, som man kender fra, fra science fiction og, og de her sådan lidt dystopiske fremtidsvisioner af satellitter, der drøner ned i jorden og smadrer det hele, ikke? det er ret vildt, hvordan sci-fi bliver til videnskab nu, ikke? Altså ja, man er, begynder helt seriøst at lave forskning i her ting. Så det bliver sådan en kombination af en, øh, en, en satellit, der skal drøne ind i en asteroid og så skal her, de to og gomspace salitter den anden øh, cubesat, de skal så måle på hvad der sker øh, efter det her nedslag og rundt om de her asteroider for at gøre sig alle sammen. Og den video, som forklarer, det linker vi altså til fra vores show note. Nå, men Tina, vi skal mm. tilbage og videre på vores Gomspace-besøg, og næste landing var hos systemingeniør Simon Christensen, der her fortæller mere om de satellitterfirmaet bygger, og om alt det, der ligger udenom, også fra samarbejde med partnere over antenner på jorden til massevis af tests. Ja, og her bliver vi nok så nødt til lige at advare om, at vi undervejs på besøget fik en... Nu siger en... du vi. Ja, jeg ved godt, det var Det var, var nok mest <laughs> Jeg synes selv, og det synes jeg den dag i dag, det var det er, en super god Det var idé. en god idé. Øh, fordi vi tænkte jo, nu er vi hos Gump Space, de bygger altså øh, satellitter til kommersielle partnere. Hvad skulle der egentlig til, hvis Gump Space skulle udvikle og bygge en satellit til rumsnak? Mm. Så vi er jo ikke helt klar på, hvad den skulle bruges til. Altså jeg... Jeg tænker jeg altid sådan et overtage verden til Så så det var sådan det noget af det for. vi lige nævnte lidt for for Simon og øh, han sagde men altså hvilken rumpodcast med respekt for sig selv vil I ikke gerne have en satellit. Så, øh, så vi øh, vi satte altså Simon i forhør og spurgte ham hvad der skulle til, hvis vi skulle lave en rumsnak satellit og gerne noget med en anden form for stor super skurk laser fordi vi det det må, det må være nødvendigt hvis man skal overtage verden til at Udover det med superskurglaseren og hvis vi skulle have en rumsnak øh, satellit, så er det naturligvis et meget seriøst interview om satellitter og eksperimenter og avancerede instrumenter. Så lad os stille om til Systemingeniør Simon Kristensen. Ja, mit navn det er Simon Kristensen, og jeg er Systemingeniør her ved, ved Gump Space. Og, og jeg siger lige lidt mere om, hvad det så dækker over. Altså, hvad er dine opgaver her? Jamen altså, hvis vi tager min rolle som Systemingeniør, så er det ligesom laget over alle andre discipliner. Så det vil sige, at det er os, der har det tekniske ansvar for en satellit. Så vi står sådan set for, for styring af kravene til, hvad satellitten skal kunne, og få det født ud i, i de forskellige subsystemer. Lidt kedeligt, kan man sige, kravstyrende folk. <laughs> nu har vi jo i Rumsnak snakket med Nils om at lave vores egen satellit. Ja. Så hvis vi nu kunne lande en aftale med ham, hvordan ville vi så arbejde sammen med dig? Hvordan ville den proces så være? Ja, der vil være den startende fase, som sådan en, hvad kan man sige, aflejne øh, vores krav, og altså forventninger til, hvad er det, hvad er det jeg så skal kunne? Altså, hvad er det, I vil? Hvad er så opgave? Og vores opgave går så på at få det ned i en række krav til, jamen, hvad skal jeg den kunne? Hvad skal vi kunne for at kunne gennemføre missionen og hele jordstationsopsætningen? Jamen, altså, er det noget med, at I skal have rigtig meget data ned? Jamen, så kan det være, at vi skal have fat i flere jordstationer, fordi at vi har behov for at få mere data ned. Øhm. Så det starter sådan set der med sådan en afstemning af forventninger. Hvad er det, I har brug for? Og for få det helt kortlagt. Og der er ikke noget, der hedder, at vi vil overtage verden til at dømme. Det er ikke en god nok mission for en satellit. Det er spændende. Ja. Øh, det er måske svært at så få ført ned til nogle krav, øh, uden at vi skal have dødslaser og sådan noget på, øh, som ikke lige er standardkomponenter. Det er ikke Nej. noget, I leverer. Nej, det er okay. ikke noget, vi leverer. Så, vi, men vi forventningsafstemmer, vi finder ud af, hvad vi skal bruge det til. Hvordan er så processen derfra, og så til der forhåbentlig flyver en eller flere satellitter rundt op over på os. Mm. Jamen derfra, når man ligesom kommer forbi stadiet, der hedder, at nu har vi fået afklaret, hvad er det er for noget, øh, satellitten skal kunne, så går vi i gang med det preliminære design, som er sådan en fase AB, kalder vi det, hvor vi starter med at få tegnet den her satellit, så altså designet den, og så set, jamen har vi et principdesign, der virker. Hvis vi så kan blive enige om det, så går vi videre til det, man kalder den kritiske designfase, det vil sige CD-fasen, hvor du går over og får lavet ingeniørarbejdet, altså få færdiggjort tanker og idéer til reelt øh, øh, sandt. Øh, når vi så har gjort det, jamen, så skal vi have den bygget, øh, og så øh, går vi over i D-fasen, kan man sige. Øh, så skal vi have den bygget og testet, og sikret, at den så også løser de opgaver, som vi bliver enige om. Øh, og når vi står der, så har vi en færdigbygsel lidt. Øh, og så skal vi bare vente på, at vi har en launch. Typisk bestiller du selvfølgelig det på forhånd. Øh, og så skal vi have sendt den op. Når vi så har sendt den op, hvad end vi vælger, at gøre det med raket, eller få den op i den internationale rumstation, øh, så starter selve operationsfasen. Og den første del af operationsfasen, det er det, vi kalder lay -up. Det er altså Launch Early Operations. Og det er der, vi så tjekker satellitten ud i rummet. Sikrer, at de funktionaliteter, som vi har designet og også testet efter på jorden, nu også virker, når den er oppe i rummet. Og når vi er enige om det, om det jamen så får I sådan set satellitten, hvis I vil styre den selv. Alternativt, så har vi også muligheden for at kunne, kunne gøre det for jer, og egentlig bare føde jer de data, I har brug for. Det er alt for det, hvad I betaler for. <laughs> Pengene kommer altid ind på et eller andet tidspunkt. Yeah. Hvis vi lige tager et øh, skridt tilbage øh, mm. og fortsætter den her idé, og øh, Tina har fået om, at, at vi skal have en rumsnak-satellit. Vi skal vælge den rigtige model. Mm. Så kan du ikke lige prøve at introducere, Simon, til de forskellige øh, modeller, der er? Altså, der er jo forskellige størrelser, og der er også noget forskellige udstyr, og vi, der er for meget til, at vi ligesom kan gå igennem andre konstellationer. Men sådan i hovedtræk, hvad er det for nogle forskellige satellitter, vi kan vælge imellem, når yeah. vi skal have bestilling? Inden for, for, CubeSats, der arbejder vi i de her u-størrelser. Og en u, det svarer til en, en satellitstørrelse på 10 x 10 x 10 cm. vi har ligesom forskellige platforme, kan man sige. Vi har 3 u platforme som består af en 3 u størrelse en 6 u 6 u størrelse så noget af det nye, vi skal til at introducere, det er sådan en 12 u størrelse Så alt efter, hvor komplekst jeres mission er, og det eksperiment, I skal køre, eller payload, som vi kalder det, størrelse og og funktionalitetskrav, det her så vælger vi en platform derefter. Og det, og det er alene størrelsen i virkeligheden. Det er alene Det er bare størrelsen. om det er 1 3 6 eller 12 terninger basalt set. Basalt set. Mm. Ja. Der kommer så nogle krav til det vi kalder platformdelen, altså hele satellitkernen, øh, vores powersystem, vores adss system og vores sådan onboard computer og kommunikationsdel. Så det er primært det der faktisk driver den størrelse. Det er hvad er det, I skal have med op. Der er det svært bare at sige en af hver, ikke? Det, det bliver dyrt i hvert fald. Hvis du vil have dødslæseren med op, så skal vi nok op i den store. Ja. Ja. Hvad er det så for nogle øh, ting, der følger efter, kan man sige? Hvad er det, der er betinget af størrelsen? Altså, alt andet lige vil det jo være sjovere bare at bare smide en u op, fordi det koster mindre. Men... Der er så faciliteret den så meget mindre plads. Så lad os sige, at I har en payload eller et eksperiment, I vil køre. Den har en given størrelse. Så kigger vi på, hvad krav er der til power? Altså, hvor meget... Strømtrækker den basalt til. For det design i vores EPS-system, elektrisk system efter. Så hvilke solceller, hvor meget batteri skal vi have med? så igen det der med det er datatungt. Altså er det rigtig meget data, I genererer, som I har brug for at sende ned én gang, eller vil I have det spredt ud? Det driver hele kommunikationsdelen. Så det er sådan forskellige facetter. Hvis nu I har en, ja, lad os bare lege med tanken dødslæser. Okay. Så er det godt være, at I stiller nogle ret strenge krav til, hvor præcis vi peger med den her salit. Ikke? <laughs> det driver hele vores ADCS. Altså, hvor, hvor meget må den ryste? Øh, hvor præcis skal vi kunne pege? Skal vi kunne track et eller andet punkt? Øh, Donald Trump, eller hvad vi ønsker at få fat i. <laughs> så, så er det krav, der stiller til de her forskellige subsystemer. Så det hele det, det bunder jo i, hvad har I brug for, at vi løser for jer? Er det primært, øh, altså det primært øh, power, hvad hedder sådan noget strøm, ja. der, der er den, den store faktor? Ikke? Det er typisk den kritiske faktor. Ja. Ja, hvis du øh, hvis du ikke du har et, et positivt powerbudget, så har du en død solli, og så har du ikke noget der virker. Så, så vores power er et, altså det er det kritiske, kan man sige, langt Og det er solceller. Vi bruger solceller til at generere øh, strøm, og vi bruger batterier til at lære strøm, så når vi er i eclipse. Så kan vi dræne af batterierne, hvis I skal lave operationer der. Og hvis man kigger på nogle af de her nanosats, altså hvad synes du at de største udfordringer, de sværeste ting, når man arbejder med man sige, det her format af satellitter? Ja, altså det, når du netop snakker CubeSat, så snakker vi Newspace. Og i Newspace, der arbejder vi med standardkomponenter, det vil sige, at, at vi tager hylleløsninger. Øhm, og det er i sig selv, er der en risiko ved det. andet, der ligger i CubeSat og Newspace, det, det er, at vi ligesom er en shortcut til at komme hurtigt i rummet. Så er du nødt til at begå nogle kompromiser med, hvor grundigt du tester og sådan noget. Så det, jeg prøver at sige, det er, det spændende er at få sikret, at dit satellitdesign er testet grundigt nok her på jorden, til at det også virker i rummet. Fordi når du først sender det op, så kan du ikke gøre noget. Så kan du ikke øh, tweak det eller lige fikse de forskellige problemstillinger, du møder. Så hvordan er det øh, forskelligt fra de store øh, satellitter? Altså hvis du skulle pinde den ud, altså fordi der bliver også lavet nogen, som er altså, ikke bare køleskab, men lastvogn store. Ja, altså vores satellitter vejer jo således, at en person kan bære dem. Typisk, hvis vi ser bort fra 12 uger. Og det du snakker om, det er jo noget, der kan være fra et ton. Øh, jamen, den helt store, hvad skal man sige, forskel er, at vi kan hurtigt komme på markedet. Altså vi kan måske, hvis vi indgår en aftale, så kan der gå to år. Og så har I en satellit i rummet, I kan bruge. ESA's og sådan noget, det kan jo tage årtier og gøre færdigt. Fordi det vil være så meget større og så meget mere komplekst. Nu har vi talt om, om satellitterne og de forskellige størrelser og u-numre her osv. Der er jo også en masse andet udstyr involveret. Groundstations og øh, så videre Kan du ikke lige fortælle lidt om den del af det også Fordi vi, vi har talt om det Og tænkt på det måske bare i gåsøjne Som satellitterne mm. derude Men der er jo også noget andet involveret Ja, Vil du ikke fortælle lidt om det også Jo, øh, jordstationer er et kapitel for sig selv øhm, Vi har nogle løsninger Som man kan købe Så du principielt, hvis du er et universitet Vil du nok ikke, vil du egentlig være interesseret i at have din egen jordstation Så du altid kan få fat i den Kommersielle aktører har måske ikke nødvendigvis interesse i at skulle holde sådan et drift øh, og vedligeholde det. Så de kan tage ud og tage fat i nogle aktører, som har jordstationer til at slå rundt omkring. Øh. Og når vi siger jordstationer, så mener vi basalt set antenner, der kan tage imod signaler og i virkeligheden sende signaler op også, hvis det er nødvendigt. Noget er så basalt ja. Og så har du så forskellige links, altså forskellige kommissionslinjer. Du har VHF, UHF, forskellige radiofrekvenser. Øh som du så har forskellige aktører, der, der kan facilitere. Øhm, men det er jo en ting, det er at have selve antennen, der kan snakke. En anden ting er så at håndtere al den data, der kommer ned. Øhm, og der har vi også nogle, nogle løsninger. Øhm, det man kalder et mission and operations control. Ja ja, fint titler. Men det er der, hvor du så faciliterer den data, der kommer ned, og sørger for, at det datainterface, du har på satellitten, også skal blive håndteret på jorden. Nu snakker vi lidt om størrelse på satellitter. Hvad, er størrelsen på en ground station? Det, det kan jo, det lyder nærmest som om, at det er sådan en, en besættelsesbunker fra, 2. verdenskrig, <laughs> som, fly, altså, men det er det jo ikke. Nej, altså det, det, handler meget om, hvor langt er der ud til din satellit. Så på de her små satellitter, der flyver i en lav orbit, behøver den ikke nødvendigvis være så gigastor. Vi har en til at stå på taget, og den er måske to mands højde. Nogle af dem, vi skal bruge på GOMX-5, der, bruger vi, der bruger vi en aktør, jeg har faktisk ikke set deres illustration, men øh, det kan godt forestille mig en lidt større øh, konstellation, netop fordi, at de håndterer mange så det skal vi så også lige tage stilling til Tina, hvis vi skal have hvor øh, om vi skal have vores egen jordstation. Ja. Det synes jeg også vi skal. Altså. Bestemt, bestemt. Ja. Så vi Intet mindre. Det cool. må være på en øde ø et eller andet sted i en bunker, hvis vi hvis vi i dødslæseren og det hele, ikke? Ja, og, og så er det bare spørgsmålet, <laughs> hvor vi får den hvide kat hen, som vi ja. kan sidde og det er A, mens vi her. Ja. Ja. Det tager vi senere. Det, det det må være altså det er plan B i øh, den der titrinsplan, plan ja, eller noget Det, er det. Ja, det er godt. <laughs> Du har været her i fire år, sagde du. Det? Har du en en favorit særligt øh, eller et favorit system du har arbejdet på i den tid? Altså, som systemingeniør har jeg kun sat sat et satellit i rummet, øh, og det er selvfølgelig favoritten. Yeah. <laughs> og hvad var det for en? Det var en lille tre u, som blev smidt ud fra ISS. Øh, det var en science mission, så det var et samarbejde øh, med øh, to universiteter øh, et i Manchester og i London, hvor at vi skulle øh, vores opgave var at levere en, en platform, hvor de kunne udføre nogle eksperimenter. Og de eksperimenter, de ville lave, var at benytte sig af aerodynamic drag til at styre satellitten. Så det vil sige, at vi flyver i den ret lav øh, højde, 200 kilometer. Øhm, og så vil de ud fra den, øh, den lille mængde partikler, der nu engang er der, bruge nogle finder til at styre og navigere satellitten. Okay, så det var sådan en helt ny måde at sejle en satellit gennem... Øh atmosfæren på næsten. Faktisk. Ja. Øh, og det, der er interessant ved den teknologi er, at hvis det lykkes, øh, det er, at hvis du kan få din satellit til at sejle, som du sådan set siger, i det her lave, lave orbit, i længere tid end bare at plomme ned, jamen øh, så har du lige pludselig en, en helt anden use case, en case, fordi du kan flyve i et rigtig lavt orbit. Det vil sige, at du har ikke særlig øh, stor afstand til din jordstation, det vil sige, at dine data kan overføres hurtigere, og du kan lige pludselig åbne en helt andre muligheder med den teknologi. Og hvor er det projekt henne nu? Lige nu har vi lige overdraget dem faktisk. Så de er lige ved at gøre klar til de første eksperimenter. Så lige nu der har Manchester en, en af vores jordstationer faktisk sat på et tag og er ved at styre der sig lidt. Så I har haft den, altså den er, som du sagde, så øh, malerisk før, den er smidt ud fra den internationale rumstation. Man forestiller sig, at der er nogen, der lige åbner et vindue og så ud det, af den. Men det, det, det er nok har hørt, lidt mere kompliceret. Nej, det er det. lidt mere kompliceret. I gamle dage gjorde russerne, hvis nok det der. De lige tog sådan en space og så. <laughs> men, <laughs> øh, men det her, det er faktisk en, det er en robotarm, der bliver ført ud. Så du har rigtig godt styr på den vægt, så du skyder din satellit afsted med. Og, og det skete hvornår? Det skete i sommers. Okay, og I har så haft den altså i testfase for at se, om den er operationel, og, og har så lige overdraget det til Manchester University, tror jeg, du sagde, ja. ikke? Så de, de styrer den nu og skal føre den igennem de her eksperimenter med, med at se, om de, den sådan kan, kan glide igennem ja. øh, det lave omløb. Ja, ja vi havde ja. en god øh, sommerferie der. Ja, det tænker jeg. Det har været sjovt. Det har været rigtig sjovt. Så noget af det der det er virkelig spændende, netop i den fase, det er jo første gang, du skal kontakte sig den, Fordi rummet er stort. ISS er ikke det sværeste, fordi det er ret godt styret. Man har ret godt styr på, hvor ISS flyver hen. Og derfra har man egentlig også godt styr på, hvor de så sender ting ud hen. Men en af de store udfordringer er, når du har sat en raket op, for eksempel, det er at få først sorteret ud i lige så lidt der bliver skudt sted. Hvorfor en er min? Og så få fat i den første gang. Så det der, hvad bliver holdt, vil jeg sige, indtil du har første kontakt. Og nu har du, kan man sige, smidt din første baby videre til Manchester University. Hvad er det næste på programmet for dig så, Simon? Det næste på programmet for mig, det er GOMX5. Så det er vores øh, nye flagskib, eller vores flagskibsserie, som er den her 12U-satellit, øh, hvor vi skal have... Jamen, det er en teknologidemonstrator. Så vi øh, skal få det første vis vores egen nye teknologi af, men så har vi også en række payload som bor, så de skal være med til at betale for billetten, som skal vise nogle af deres teknologier. Så det er min nye opgave. Ja, det fortalte altså her systemingeniør Simon Christensen Og så må vi jo se, om vi kommer videre med bestilling og udvikling af vores egen satellit. I hvert fald sætter vi muligvis snart i gang i en crowdfunding-kampagne. Ja, det, det kan kun være et spørgsmål om nogle få millioner, så det, hey. det skal nok gå. Og lad os så vende tilbage til direktør Niels Bu, som også gav en rundvisning hos Gump Space. Og selvom meget af arbejdet der jo foregår i mere eller mindre sådan almindelige kontorlandskaber med computere og whiteboards og lyddæmpende skillevægge og alt sådan noget, så er der selvfølgelig også bygge- og testfaciliteter deroppe, og dem finder man jo ikke nødvendigvis alle vegne. Så dem skal vi se nogle af, og vi skal også se, hvor man samler indmaden op, og hvor man tester, at satellitterne fungerer. Og det er altså, som sagt, direktør Niels Bus, der viser rundt. 5, 4, 3... Two, one, zero, and lift off. Så er vi gået ind i, uh, i vores produktionshal. Uh, og det vi, det vi ser herinde til venstre, det er, det er uh, montage af satellitter. 6 u salitter. Vi ser her foran, der står der, der står der to, der er næsten er færdige, så de er ved at samle dem i de ringe derovre. To mere i de ringe derovre, uh, som, som de, er ved at, de ved at lave. Uh, og det, det, er til en, en, en kunde, en, en virksomhed, som er ved at starte op, som har fået investorer til at og, og, og få dem til at tro på deres forretningsplan, og så har de nogle udlændinge, og så køber de salitterne her ved os. Ja, jeg bryder lige ind og fortæller her, at vi står og kigger ind gennem nogle store glaspaneler ind på et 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 stort rum med en række borde, arbejdsborer, som er placeret med, med gode mellemrum. Og på et par af dem, der sidder der altså nogle øh, satellitter, der er ved at blive bygget. Øh, der sidder, øh, kan jeg sige her, to mænd i hvide kitler med hornet og bygger. det er selvfølgelig, fordi det skal være øh, relativt rent derinde, tænker jeg. Ja, det er ikke et super øh, rent rum, men det er stadigvæk et rent rum, som bliver behandlet øh, med fuld disciplin, sådan at, at vi ved, at de ting, der foregår der, de er, de er kontrolleret. Nu den, vi kigger på derinde, Niels. Hvor lang tid tager det at bygge sådan en færdig, tror jeg? Ja, det her det er, det er rekord for os, fordi når man starter med at lave dem, så er det jo ligesom, man laver et videnskabeligt instrument. Når man bygger noget første gang, så, så, skal det testes og testes og testes. Dem her, de er, de bliver lavet i en hurtigere strøm, og der vil, øh, jeg, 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 tror ikke, jeg vil sige direkte, hvor, hvor lang tid det tager, men det er nok kun tage 25 procent af den tid, det tager, når vi laver de første. Det er jo en del af den industrialisering, vi er i gang med. Når vi skal bygge det op, så, så, så skal vi lave satellitter, som kan laves i langt større styktal, men til langt lavere pris. Noget af det, vi kæmper med og arbejder med i virksomheden, det er også, når vi bygger de her satellitter, så går vi fra prototyper øh, over til at skal lave en konstellation. Og sådan en konstellation, den, øh, den, den kan være dyr. Hvis det, hvis det for eksempel er 60, 70, 80 satellitter, alt efter hvad der, hvad der er i dem, så kan sådan en konstellation måske med opsendelser, og så kan den koste 100 millioner dollars. 100 millioner dollars er ikke ret mange penge, når man ser på satellitter, men det er jo rigtig mange penge. Hvis man så tænker, at man skal drive en forretning i gang, der skal give cashflow på det, så er det at få det finansieret, ja, der vil være kvalitet og pålidelighed være afgørende. Fordi man kan, ikke, man kan, ikke, få investorer til at gå ind på sådan noget, hvis ikke salinerne kan forsikres. Så vores, vores udfordring er nu at få det løftet op. Ligesom vi kommer til at lave flere, så får det løftet op til at have en, en forudsigelig kvalitet og pålidelighed sådan at, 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 man, man ved, hvad, man kan sætte en, for, en forsikringspræmie på det, og sige, at det er det, det koster at, at, at lave det. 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 handler ligesom meget om forretning, og, det og som det handler om teknologi. Det gør det, og, og hvis ikke teknologien kan leve op til nogle, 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 nogle standarder på, på det, så får, vi heller ikke, så får vi ikke en forretning, så får vi ikke lov til at lave teknologien. Hvis man så kigger på vores satellitter, at de startede med de her en u, en, en cube, og så vokser de op af. Lige i øjeblikket, der vil vi, vi komme til 12 u, Størrelse. Vi vil lave en 12 UTE, så vi vil lave til nogle kunder, som nok bliver en lille smule større øh, i den sammenhæng. Men det der er vores mål, vi bliver ved med at kalde dem nanosatellitter, fordi vi vil gerne have dem så små som muligt. Vi vil gerne lave satellitter, der er så små som muligt, fordi de er billigere at lave, øh, øh, og frem alt de er billigere at sende op. For sådan en, en 12 u det koster simpelthen 1,5 og 2 millioner at få den sendt op. Øh, og, og det er vægtafhængigt. Så hvis, hvis, hvis vi kan lave den mindre eller fri for at lave den endnu større, så er de omkostninger ikke så store. Vi skal, vi skal tænke på, at de skal sendes op hver femte år, så det er rigtig mange penge. Hvis det er 100 satellitter, så er det, så er det rigtig mange penge, der, der skal sendes op for hver gang. Når vi kigger ind i udviklingslaboratoriet, det er i de områder hernede, der har vi en, en, en udvikler forskellige ting. Der har vi en del mikrobølgeudstyr til, til, til radioudvikling. Radiokommunikation og radiobyen øh, øh, er, er, er egentlig den kernekompetence, vi bygger på satellitterne. Det er vores specialitet. Det er vi er rigtig gode til at lave øh, satellitter med, med, med radiokommunikation på. Og det, og det er væsentligt. Må jeg lige spørge, Niels? Øh, det her til de her testfaciliteter? Er det til udvikling, eller er det til test af produktionssatellitter, eller er det begge dele? Den, vi står ind og kigger ind i her, det er til udvikling. Og det er alene til udvikling fordi det er blandt udvikling og produktion sammen. Det er, så ødelægger man det for hinanden. <laughs> så. så. det her, når I, når I, laver nye modeller, eller skal opgradere eksisterende modeller, så er det her, der bliver, de bliver testet, at de fungerer, som de skal? Præcis, ja. Du viser bare vej. Ja. Nu kommer jeg op til de forskellige testudstyr. Det, er en, det der, det var leak-testing, altså lek, om der er læk i gassystemer til propulsion-enheder, -en som, som vi har der den sorte der, det til, hvis vi skal måle noget, med lys, stærkt lys og så en anden, der er lige på den anden side, det er, når vi skal fylde gasser i, det skal være i et lukket rum. Det her, det er kalibrering af DCS, retningsnøjagtighed og så vi kan teste i, den der. Ja, det ligner et eller andet stort magnetfelt af en slags, gør det jo. Man kan måle meget præcist på det. Der er, er som en ring her til DIGAUS, altså afmagnetisering af, af det er jo et problem, hvis satellitterne er magnetiske, når de sætter derop, fordi så har vi jo solpanelerne, der skal vende op mod solen. Vi har instrumentet, der skal vende ned på jorden, hvis det skal måle land på jorden. Vi har intersatellite link, der skal, der skal kigge på den næste satellit. Hvis det begynder at dreje på grund af, at, man at, er magnetisk, og så bliver berørt af jordens magnetfelt, så skal man hele tiden se at arbejde for at holde den i den rigtige, i den rigtige position, fordi den kommer til at drifte. Så er det vigtigt at få det, for, for, for det afmagnetiseret. Ja, ja. Den eneste ting af de vigtige ting, vi ikke laver selv, det er, det er vibrationsspor. Vi har ikke rigtig faciliteterne, og, og, og vi bliver nødt til at bygge udenfor for at gøre det, men vi skal kun køre til ned til, til HyTech for at få det gjort. Så, så det kan vi godt leve med, som det er nu her. Så det her, det var selve AIV, hvad hedder det? Assembly Integration and Verification, som det hedder i den her branche, system og test, som det hedder i andre brancher, som foregår i det her område. Der bliver også arbejdet her, kan jeg se. Ja, det gør så. Og det er elektronikproduktionen, laver vi alle de moduler, elektronikmoduler, der sidder ind i satellitten. Vi kan se på, i morgen, her, der er nogle få her, som er et eksempel på det. Der er en hel række forskellige elementer, der bliver sat ind i en satellit, fra solpaneler til computer til radioenheder øh, øh, osv. Og vi laver tingene selv. Vi får selvfølgelig printkortene lagt ud, ud ved, ved underleverandører, men selve montage af, af, af komponenter på satellitterne, det har vi udstyret, så står lige her ved siden af, der, der, der laver, og selve slutmontagen og sluttesten osv., det laver vi selv. Og det er vigtigt, fordi at igen det her med at det skal kan holde til, øh, til, til de her fysiske påvirkninger. Selvfølgelig er det bestråling ud i rummet, men det er faktisk de fysiske påvirkninger, som, som er det der, der er det hårdeste, fordi det de, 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 de går for, for de her de går omkring jordkloden fra skygge til, til sol hele tiden. Øh, og det skal det kan holde til. Hvis løgninger der regner i løgninger, så, at det begynder når temperaturen går op og ned, så kan så kan det altså ødelægge funktionen i i, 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 i komponenterne. Jeg fortæller også lige her, at det vi ser på her, det er også et stort øh, åbent arbejdslokale med en masse arbejdsbord. Det er jo ikke et, et cleanroom, som folk sidder i deres eget tøj og arbejder, men altså flere med øh, store forstørrelsesglasser, lamper og små komponenter, og der står rigtig meget øh, spændende elektronik rundt omkring på bordene. En ting, jeg simpelthen bliver nødt til at spørge om, Niels, det er, at der er sådan en, en gul stiplet linje med nogle klistermærker her hen over gulvet, hvor der står ESD Protected Area. Hvad betyder det? det betyder, at, at når at vi går, så kan vi blive, blive lavet op. som så skal der være spændingsforskel imellem det, der er på os, og det, det, elektronik, der ligger der. Og i princippet, alt efter hvordan det er, så kan det trække en knist på en 30-40 cm. Det er ikke sikkert, at du kan se den, men det kan ødelægge elektronikken, hvis, hvis, vi gør det. Og se det udstyr her bagved, den, den kan man træde op i, og, og, og finde ud af, om der er øh, et spændingsforskel. Og så kan man sætte nogle, nogle afleverer på, på skoen og ned, så der hele tiden er jordforbindelse. Og det her gulv, det er også ESD-gulv, så det er også sådan, at, at man kan få strømmen til at gå den vej ned, hvis der er nogle ting. Så, så, vi, det, så her, det går, her, her, herinde er vi jord. Vi <laughs> er i jordforbindelse. Ja, ja det, det er godt at høre. Det er første gang i dit liv, i, Tina, at du har øh, jordforbindelse. Ja, Garanteret af head in the sky Ja. Ja, oh, det er super. Jeg elsker sådan nogle rum ja. ja. her. <laughs> og det fortalte altså her Niels Bus direktør for Gom og her slutter så også vores besøg deroppe. Vi var rigtig glade for at komme på besøg. Det var det var en sjov eftermiddag. Det var det helt præcis, også selvom det var en lidt lang tur til og fra Aalborg. Ja. Vi linker selvfølgelig til mere i vores show notes, hvor I også kan læse mere om både Gom og her missionen. Okay, it's a nice ride up to now. Men vi er ikke helt slut med denne episode nu, for der skal også være tid til et lytterspørgsmål, og Tina, jeg tror at den her er til dig. Den kommer fra Jens Bur, der spørger om lys fra universet, og det handler om tid og distance i forhold til bevægelse og placering. Han spørger, Når vi ser på fjerne objekter, så kigger vi samtidig tilbage i tiden, så hvordan tager man det med ind i beregningen af tid og sted for fjerne objekter? Åh oh ja, yeah. det lyder kompliceret. Det er lidt kompliceret. Okay. Men hvis vi kigger på lys så rejser lys med omkring 300.000 km i sekundet. Det er det hurtigste, vi kender til. Men universet er altså meget stort, så det tager altså lyset noget tid at tilbagelægge den her afstand. Det gør også, uanset hvor vi ser hen ud i universet, så ser vi faktisk lys, der blev udsendt for noget tid siden. Kigger vi på månen, så ser vi lys, der blev udsendt for et sekund siden. Så vi ser faktisk månen, som den så ud for et sekund siden. Det samme med solen, det ligger 8 lysminutter væk, så vi ser altså solen, som den så ud for 8 minutter siden. Øh, man kan jo sådan føre det tankeeksperiment ned til os her på jorden og sige, at selvom at vi er tæt på hinanden, så tager det faktisk også en lille smule tid for lyset. Altså det er minimalt, men vi ser aldrig noget, som det sker. Vi ser faktisk altid tilbage i tiden. Det vil jo altså sige, at når vi arbejder med, jamen, hvor er tingene henne, så kan vi jo kun se, hvor tingene var henne, og som de så ud fra det tidspunkt, lyset blev udsendt. Mm. Og det betyder selvfølgelig, at det er ikke nødvendigvis samme sted i dag. Det ser ikke øh, ens ud. Fordi vi har også samtidig med det et univers, der udvider sig og bliver større og større. Og det betyder altså, at det lys, der sendes ud, er faktisk ikke det samme, den samme type lys, som det vi modtager. Der sker det, der hedder en rød forskydning på vejen. Øh, fordi det er sådan lys og bølger. Og når det de her lysbølger rejser igennem et univers, der udvider sig, så strækkes de her bølger en lille smule. Så de bliver mere og mere røde. Det er der, hvor der sker den her røde forskydning. Så ofte så, så, taler vi ikke som sådan om en tid, når vi arbejder med meget fjerne objekter. Man snakker om, hvilken rød forskydning de ligger i. Så det siger noget om, jamen, hvor længe har lyset været undervejs siden der. Så kan man også omsætte det lidt til, at det var sådan universet så ud, da det var 200.000 år gammelt, eller 400.000 år gammelt. Men, men det her med sådan tid og sted er, er lidt en anden måde, man arbejder med det professionelt på inden for astrofysik, for simpelthen at undgå de her ting. Mm. Fordi samtidig som vi også har haft talt om i tidligere episoder, så tid er jo relativt. Så det er ikke sådan, at så der er en universel ur. Der, der sørger for, at tiden er det samme. Øhm, fordi tiden påvirkes både af, hvor hurtigt noget rejser, men også hvor tæt man er på tyngdefelter. Og det er også derfor, at det her med at snakke om, om en, en tid forskellige steder, kan også hurtigt blive sådan lidt, lidt kompliceret. Så vi holder os altså til den her rødforskydning, når man arbejder med det, fordi det er et tal, som er sammenligneligt. Så når man skal arbejde med rødforskydning, så kigger vi på, hvad er det for en bølgelængde af lys, der bliver sendt ud, og hvad er det for en bølgelængde af det lys, vi ser nede hos os? Og så er det forskellen på de to. Så på den måde så er det ikke tid og sted, men røde forskydninger, man arbejder med. Så det er simpelthen sådan, vi kommer udenom overhovedet at spekulere på, på tid og sted, når man arbejder inden for astrofysik. Og med det er rumsnak landet for denne gang, men vi vender selvfølgelig tilbage igen om 14 dage. Ja, yeah, det gør vi. Og det er jo med vores Rumsnak Live, som vi optager i Empire Bio den 25. november. Man kan selvfølgelig stadig nå at købe billetter, hvis man lytter med her. Og den udgiver vi så altså noget af den her aften som episode 45 mandagen efter. Og det er altså lige her i dit Rumsnak feed. Hvis man ellers gerne vil vide mere om Rumsnak, så kan man finde os på Facebook, hvor Rumsnak har sin egen side, og også på Instagram, og selvfølgelig også via rumsnak.dk. Linker øh, også til vores liveoptræden, både fra vores show notes og fra Facebook. Og hvis man har spørgsmål eller kommentarer, så kan man altid skrive til os på enten vores Facebook eller Instagram, men man kan også skrive til os på Twitter med hashtagget Rumsnak, eller direkte til mig. Jeg findes på adtina Og jeg hedder Anders, stadig 4nd3rs på Twitter. Vi tager altid meget gerne imod input og idéer og lytter spørgsmål, hvis der er nogen derude. Og husk også, at hvis du synes, det har været spændende at lytte til Rumsnak, så er du meget velkommen til at dele med familievenner og andre rumnørder. Og du er også velkommen til at give os nogle stjerner i Apple Podcasts. Vi takker uanset, hvilken rating du giver. Rumsnak er støttet af Otto Münsters fond og Vild Knudsens fond og bliver produceret af PodLab. Jeg hedder Tina Ibsen. Og jeg hedder Anders Høgh Nissen. Tak for denne gang. Jeg synes stadigvæk, Tina, at vi skal, vi skal lige snakke med Niels, før vi går, om, om vi kan få et godt tilbud på en, en rumsnak særligt. Ja, det, det, gør vi. Ja. Ellers så sender vi en mail bagefter. Vi skal også lige finde ud af, hvad vi skal bruge den til. Men... Ja. ja det er næste skridt. Ja. Vi kan bare købe den, så kan finde ud af det bare. Nå, det mener du. Det er et godt købmandskab, det der. Nu har du lige solgt, og den, den ser enormt lækker ud og sådan noget, ikke så? Ja.